Idag är vi hos Aktietorget tillsammans med Torsten Fälttoft som är vd på Accusort. Torsten, ni jobbar ju med akustofores, men vad är det för någonting? Our tagline in English is sorting cells with sound. Og det forklarer faktisk, hvad det er, vi gør. Vi sorterer celler, eller partikler, biologiske celler, med lydbølger, lydvåger. Og det kan man gøre med ultralyd. Det er så, at små partikler, de påvirkes af lydvågerne. Og på det sæt, og de påvirkes ulige, afhængig af, om det er store eller små celler, om de er tætte og har høj densitet eller lav densitet. Og på det sæt kan man skelne mellem de ulige cellerne. Og derfor kan man også sortere eller anrike dem. Men mer i praktiken då, vad ska den här effekten användas till? Ja, det er så, at om du levererer et blodprøve til lægen eller på hospitalet, så vil du, det første der sker er, at man forsøger at separere bort forskellige celletyper eller isolere andre celletyper for at kunne lave de tests eller de analyser på din blodprøve, som man gerne vil. Og de processerne, dem kan man automatisere ved hjælp af vores teknologi. Og det er hele grundideen i Accusort, at man på det sæt kan effektivisere og automatisere cellesortering eller celleanrikninger. Men vad är då fördelen med eran teknik om man jämför med andra separationstekniker? Ja, det er så, at den teknik, man bruger i dag, om du har afleveret et blodprøve, så bliver blodprøvet sendt til et centralt laboratorium, typisk på hospitalet. Og det første, man gør, det er at centrifugere det blodprøvet. Og det er jo en manuel proces, og den kræver en del manuelle stik. Og den proces kan man gøre med vores teknologi fuldstændig automatisk og kontinuert, så man kan bygge ind sådan en separation direkte i et analytisk apparat. Og det er sådan den langsigtede anvendelse, som man kan gøre af vores teknologi. Og det kan så anvendes til en hel række forskellige analyser, som man kan tænke sig. Men om vi tittar på det då, vilka kunder är det ni vänder er mot nu? Ja, vi har redan 2 benchtop apparater eller systemer, som det første er redan lanceret. Det næste skal vi færdiggøre produktmodningen af og kommer at lanceres under 2017. Men de 2 benchtop-systemerne, der er kunderne, de er forskere, så det er til forskningsformål. Og der kan forskere anvende vores teknologi i deres forskningsarbejde for at gøre det lettere for dem selv og drive på med til eksempel bakterieanalyser eller mikrovesikelanalyser, fordi de kan separere bort bakterier eller mikrovesikler fra deres testprøver. Så det er den ene type kunder, altså forskere på universiteter typisk. Den anden type, det vil være på lidt længere sigt, hvor vi tager frem et separationsmodul, sådan et OEM-modul, som vi så i samarbejde med store life science-bolag i den vestlige verden, typisk Amerika eller Europa, samarbejder med for at de bygger ind de modulerne i deres analytiske systemer, så de kan køre mere automatisk og ikke kræve så meget manuelt arbejde for at fungere. Men om vi tittar på försäljningen då, har ni börjat sälja någonting idag eller när kommer ni göra det? Vi har redan lanceret det første benchtop-systemet og redan solgt 4 stykker. 3 stykkerne er solgt i Sverige til universiteter, og det fjerde system, det sidste systemet her, er det første det rigtig kommercielle system. Det har vi solgt et af foreløbig til en stor tysk life science bolag. Om vi tittar på teknologi då, finns det några andra tillämpningar man kan använda den till i framtiden? De langsigtede anvendelser, som vi indtil videre har på forskningsstadiet, vil være anvendinger, der kan effektivisere cancerdiagnostik eller diagnostik af sepsis, altså blodforgiftning. Om man har blodforgiftning, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at man kan isolere og identificere de bakterier, som
som udgør blodforgiftningen. Og i dag, der skal man odle på sådan et blodprøve måske 1-2 dage, før man faktisk får nok bakterier til, at man kan karakterisere dem og analysere dem. Om man med vores teknologi i fremtiden kan separere ud bakterierne på 1-2 timer, så har man jo skåret ned den diagnosetid betragteligt og kan på det sæt påbegynde en effektiv behandling af patienten meget tidligere, end man ville kunne, hvis det tager 2-3 dage, før man får det svar. Just nu så gör ni en ny emission och ni ska ta in lite drygt 11 miljoner. Hur ska de här pengarna användas? Først og fremmest skal vi selvfølgelig bruge nogle penge til at få vores benchtop-systemer ud på markedet, så der bliver en vis investering i markedsføring og salgsopbygning der. Men hovedparten af pengene kommer at skulle bruges til at færdigudvikle det her OEM-modul til blodplasmaseparation, som vi samarbejder med flere store life science-bolag om at tage frem. Det vil vi gerne selv finansiere for at kunne have rettighederne til at sælge det til hvem som helst efter året. Vi har tradition for at få støtte eller tilskud fra vores strategiske samarbejdspartnere, når vi jobber til sammen med dem. Men det er vigtigt her, at vi selv kan beholde alle rettighederne, når vi laver den endelige produktudvikling, og det skal vi bruge resten af midlerne til. Torsten, hvad gjorde du egentlig innan Accusort? Ja, det er selvfølgelig spændende. Jeg, som du kan høre, kommer jeg fra den anden side Øresund, fra København. Og jeg har i perioden år 2000 til 2013 været VD for et dansk bioinstrumenteringsbolag, som jeg var med at grunde i 2000. Og det blev en rigtig fin succes. Vi fik gennemført udvikling, kommercialisering, internationalisering og vækst, og endte vel på, at bolaget omsatte for rundt 100 millioner kroner, før det blev købt af faktisk en svensk koncern, som er ejet af Ratos, og som fortfarande driver bolaget. Avslutningsvis då, varför tycker du att tittarna ska investera i just Accusort? Der er sikkert flere grunde til. Først og fremmest så håber vi jo, at det bliver en rigtig god investering, fordi vi tænker, at der er så mange kommercielle muligheder i teknologien, så investeringen skulle gerne kunne lønne sig rent finansielt. Men samtidig så er det jo også vigtigt, at man ved hjælp af sådan en type investering er med og bidrager til, at moderne diagnostiske metoder i fremtiden kan blive mere effektive og derved være med til at redde liv, både i Sverige, men også internationalt. Okej. Men det är bra, tack för att du ville komma hit. Lycka till nu framöver. Ja, tusind tak. Tack.